Hej, Sten, din yndlingsinstruktør for Danske Stednavnsredigering er tilbage med et nyt spændende afsnit om redigeringsklienten for Danske Stednavne. I dette afsnit så skal vi se på, hvad der skal til for at udleve et objekt. Når man udlever et objekt, så findes det stadig i databasen, men det der sker med det, det er, at det bliver gjort historisk. Jeg vil nu starte med at fjerne skærmkortet. Hvis jeg nu havde nogle gode jokes, så ville jeg fortælle dem her. Det har jeg ikke, så det vil jeg lade være med. Derimod vil jeg sikre mig, at det er bygningen, jeg har valgt i arbejdsobjektvælgeren, og så vil jeg gøre den sædvanlige smøre her med at fjerne fluebenet og starte redigeringsstationen, eller edit session, som det så fint hedder. Nu har det vist sig, at vores navngivende sted, som hedder Nykøbing Mors Waterwell, det gik desværre her nedenom og hjem, så det findes ikke længere. Det skal udløbes, og det gør man ved at vælge det, mens man er i edit-sessionen. Vi får det som sædvanligt op, og kan se attributter osv. Og normalt, når man skal lave ændringer på allerede eksisterende objekter, så skal man altid lave en ny version af det navngivende sted først. Den eneste undtagelse er, når man skal udløbe et objekt. Et navngivet sted, altså. Der skal man nemlig bare bruge udløb navngivet sted-knappen. Vi gør det, og ser hvad der sker. Det der er sket, det er at objektet nu er ikke længere synligt direkte i redigeringsklienten. Vi kan stadig se objektet her i attributvinduet og i tableviewet her, så vi kan se hvad det er, der er sket. Vi kan se at det er nu nedlagt, og der er en registreringstid til, som viser at det er udløbet. Vi kan nu gemme vores ændringer. Det vil jeg gøre. Men jeg vil gøre det sådan her med stop editing-knappen. Og nu viser det sig, det var ikke rigtigt. Der er faktisk i sidste øjeblik kommet en stor aktionær ind, som har skudt 50 millioner i projektet. Så vi vil ikke gemme vores ændringer. Det vil sige, at vi vil ikke udløbe objektet alligevel. Så trykker vi på nej. Og på magisk vis dukker vores Nykøbing Mors Waterworld op igen. Det viser desværre, at det var en and med den nye investor, så Nykøbing Mors Waterworld bliver nødt til at lukke alligevel, og så kører vi smøren igen. Vi udløber den navngivende sted, og siger stop edit. Og gemmer vores ændringer. Og det er sådan, man udløber navngivende steder i redigeringsklienten. Tak for det.